Vi har jo lukket fra onsdag så frem til mandag, og først er det på grund af bibliotekssystemet, og derefter er det bededagsferie. Så det er rigtig vigtigt, at folk ikke går forgæves på biblioteket. Ishøj Bibliotek holder altså lukket fra onsdag den 20. og frem til mandag den 25. april. Og på grund af, at der også er bededagsferie, bliver det en længere periode, de har lukket. Vi får et nyt bibliotekssystem, så vi skal lukke ned for det gamle system, og så skal vi have det nye op at køre. Og det vil sige, at der er en hel masse ting, der skal tilpasses og overflyttes, og udstyr, der skal virke i det nye system. Det er en større omgang at få nyt system på biblioteket. Og derfor er der nogle ting, man som bruger skal være opmærksom på. Reserveringer stopper faktisk allerede den 13. Og så kan man først reservere og bestille igen, når vi har fået det nye system. Så det vil være cirka den 26. Lånetiden for materialer lånt i perioden op til lukningen vil automatisk være forlænget til efter åbningen. I mellemtiden, imens biblioteket har lukket, står de ikke stille bag de lukkede døre. Der er nogen, der har rigtig travlt med at få systemet til at virke. Det er vores systemadministrator. Og resten af personalet, de skal på kursus i at lære det nye system. Så vi forhåbentlig kan betjene brugerne, når vi åbner igen. Medarbejderne får meget, meget travlt i 2 dage. Det bliver bestemt ikke sådan nogle fritidsdage. Så der er lavet et stramt program. Men jeg tror også, vi glæder os rigtig meget til at få det nye system. Det nye system, de skal have på Ishøj Bibliotek, skal forbedre forholdene for brugere og medarbejdere og give flere fordele i fremtiden. Der er nogle ting, der vil blive nemmere på sigt, men fra start så er vi egentlig tilfreds med, at vi bare kan aflevere og udlåne og reservere. Det er stadigvæk et system, der er ret nyt. Vi er et af de første biblioteker, der får det. Der er kun få, der har det allerede nu. Og der er stadigvæk lidt udfordringer. Alle Danmarks biblioteker skal have det her system på et eller andet tidspunkt i løbet af de næste 1,5 år. Så vi er en af de første. Men på sigt vil der være nogle ting, der bliver nemmere. At man selv kan oprette sig som bruger, at man vil kunne betale derhjemmefra, hvis man har et gebyr. Så der er rigtig mange fordele ved det her nye system. Selvom der kommer helt nyt system i huset, vil det ikke ændre noget for de mange faste brugere på bibliotekets hjemmeside. Vores hjemmeside vil ikke som sådan forandre sig. Der, hvor den store ændring kommer, det er faktisk personalet, som skal lære et helt nyt system. Og et helt nyt søgesprog og andre funktioner. Men vores aflevering og vores udlån og vores hjemmeside vil stadig, når vi åbner igen, ligne det, der var før. Det opfordres til, at bibliotekets brugere holder øje med Ishøj Biblioteks Facebook-side, da det fra den 20. til den 21. april vil være bibliotekets eneste åbne kommunikationskanal.